Lige pt. Der er den i ret dårlig stand, men vi vil håbe, at I vil hjælpe os med at give den en kærlig hånd. Vi har masser af dejlige udendørsområder her. For eksempel springbanen lige bag mig. Vi kunne godt tænke os at få lavet nye siddepladser, så det er rart at sidde og kigge på spring. Det her, det er en af vores andre udendørsområder, nemlig legepladsen, hvor de små børn leger om sommeren, og den har brug for en genopfriskning. Herinde har vi skolens toilet. Vi kunne godt tænke os at få noget varme herinde, fordi at det er ikke muligt at gå på toilet om vinteren, da det fryser til is. Det herinde, det er vores ponystand. Det er et af de steder, der er værdsat, som vi allerede kan se på døren her. Det her, det er hvor de fleste elevheste bor. Som I kan se her til venstre for mig, så har vi 2 bokse, som vi gerne vil have i brug igen. Vi kunne godt tænke os at få revet den her midtervæg ned, så det kan være plads til en stor hest, og få sænket gulvet, så det er nemmere for dem at komme op, og det ikke går ondt i ryggen. Det her det er storstallen, hjertet af rideskolen. Her har vi mange opstallede heste. Længere ned ad gangen har vi ridehuset og strillepladsen. Det her er strillepladsen. Vi har snakket om blandt andet at få lavet 2 nye strillepladser her. Det her, det er vores gamle rytterskole. Herinde er vi gået i gang med at lave et nyt sadelrum, og det kunne vi godt tænke os at få lidt hjælp til.